Velkommen tilbage til endnu en video, og vi starter et lidt sjovt sted, nemlig i Rones bil. Og der skal nok komme lidt mere Rone her på kanalen, fordi vi er på vej til Aarhus. Fordi vi er blevet inviteret til at løbe Aarhus 2020 Sixpack Marathon, som simpelthen, jeg ved ikke om du kan få det med på det eller noget. Det er 6 marts, eller 6 løb, som tilsammen giver et marathon. Og vi har så lige fundet ud af, eller jeg har fundet ud af, at der er 1800 højdemeter, og tre runderne det foregår nærmest udelukkende i skov. Så det bliver meget sjovt, for jeg har taget Zoomfly 3 med, uden noget som helst trail traction overhovedet. Så jeg glider rundt nok, så lad os håbe, det ikke har regnet. Lige nu er vi på vej til færgen, og vi har, kan vi se, 71 km. Så det tager lige 41 minutter, så tænker jeg egentlig bare, at vi laver en lille status og går lidt mere i dybden med men hvad fanden det egentlig er, vi skal. Så vi ses på færgen. Så er vi sgu kommet ombord på færgen. Jeg skal lige ind og parkere. Vil du have et mundbind? Værsgo. Det skal vi jo huske at høre på nu. Det er fandme lækker. Første række. Så er vi sgu kommet ombord og på vej til Los Aarhus. Så det er, vi har fået første række udsigt. Hold da kæft, prøv lige at se i solen. Ja, den er lige ved at gå ned. Tænker vi skal have noget mad. Så vi kan få nogle kulhydrater indenbords til maratonet i morgen, så det bliver spændende. Og tænker lige vi kunne lige sidde og kigge på hvilke ruter vi skal løbe, fordi man kan sådan set se her, at det er delt op. Jeg kan se her, at vi skal løbe 2 5 km, en 6 km, en 10 km, 20 km og 9 km. Så er vi hus på de 42 der. Så det burde jo være dejligt nemt. Så jeg tænker egentlig, lad os hoppe op og få noget mad. Det er tilladt, når man er på sådan nogle udflugter og spise lidt usundt, så jeg har faktisk undladt alt det grønne. Men jeg kan se, at de to herrer, navn til, der er kommet fine af det marmbønne, og Rune, han har fået... Kunne du også blande en god tallerken? Jamen, jeg tager sgu lidt det hele nu, ikke? Altså, det er jo all inclusive. Hvad med tabletterne? Nej. Nej, går du udenom dem? Ved du, hvad jeg godt ved, men ved du, hvad man... ved du, hvad man kalder en tablet i Jylland? Nej, hvad? En jydemuffin. Okay. Ej, hvor er det klart, egentlig. Det er sgu da ikke nogen jydemuffin. Vi kommer til Aarhus. Vi sådan set, Rune har lige smidt os af ude foran Dan Hostel. Og vi har lige fundet ud af, at vi kom til at gå ind ad bagvejen, fordi at der var en inden fra, hvad hedder de der? Just Eat. Ja, Vold, der åbnede, og så gik vi bare ind. Så lige nu går vi rundt ind i Dan Hostel og aner ikke, hvor vores værelse er. Og vi har ikke, som jeg kan se, vi har ikke nogen chip til at komme ind nogen steder. Vi ved heller ikke, hvad nummer vi har. Så nu prøver vi at se, om vi kan finde receptionen. Det er meget sjovt, fordi at, altså, klokken er 20:06, og vi er i Aarhus. Altså, hvad fanden er det, vi laver? Hvem har sin reception på top floor? Så vi skal gå op for at gå ind, eller for at gå ned igen, for at gå ind til vores værelse. Fucking, der er 6 etager op, mand. Okay, hvor er det hårdt. Og jeg kan være, at receptionen er på 6. sal. Så jeg kan få lidt motion. 418. Er jeg klar til at se 5 star rated bedroom? Okay, der står jo kun en seng. Vi har ikke engang... Okay. Hold kæft, mand. 498 kroner for 2 senge med et fucking E på. Men vi har fået dem med topmadrasserne, så vi har fået... Der var to senge. Der var dem, man kunne trække fra hinanden, som man selv skulle lægge noget på. Og så det her behøver jeg ikke her, når vi er på værelset. Og så var der dem her, så vi har faktisk fået luksusudgaven for samme pris. Det var værelset. Lav, vil du med ud og gå en tur i byen? Ja. Lad os gøre det, så smider vi lige tingene og går. Stedet bliver værre og værre, at det der deres elevator. Det skal jeg kraftedeme ikke i. Så hellere gå. Vi sidder simpelthen på en bro i Aarhus. Gågade. Der er en fin å bag os. Og jeg ved ikke helt, Lav. Skal vi ikke bare hoppe ud og se, om der er lidt mere spændende?
Måske, jeg kan se, at der er et center derovre, vi kan gå ind og kigge i, hvis... Nu ser vi, om vi kan spotte en Laurits. Der var han. Han står og pisser. Nej, det gider jeg ikke. Kom du for. Hvad skal jeg sige? Vi står ude foran Vita Danicia. Så det er en... jeg aner ikke, hvad fanden det er. Det er et kunstmuseum. Prøv at se den der oppe på top. Ja, det ligner lidt... det er fra klokkerne fra Notre Dame. De der gargoyles, der sidder oppe på taget med sådan en... sådan en hammer. Vi er kommet hjem, og vi endte faktisk med lige at gå i Netto lige for at købe lidt snacks, fordi vi tænkte egentlig, at planen den var at se en film. Så de har sådan en lounge op, så der tænkte jeg egentlig, at vi sætter os op, og vi har købt nogle... jeg har købt nogle bananer, tubkiks og nogle... muslikiks, og Laurits har købt nogle... nogle fine boller. Jeg tror faktisk, han står herude og ser noget YouTube. Se vel, hvor han er gået. Han står der. Laurits, skal vi gå op og se en film? Vi går op og ser en film. Vi ser ud. Godt nok ikke de sko. Hostel, hvor jeg i går satte de her to. Så har vi Rune, mand. Og han er sgu da lige så flot som i går. Ja, som jeg desværre ikke kunne huske. Han snakker i telefon. Nå, lad os få smidt det ind. Vi skulle købe sig op. Det er til at være startkontrol her. Hvorning på Græsvej. Rødpiller, som man skal fandme til at tage i det lort. Og så fisk. We have that weird fish that's commented. Welcome. Yeah. Yeah. Velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen, og vi starter simpelthen midt i Point of No Return. Yes, my girlfriend bought them. Okay. So can you reuse them though? Yeah, you just have to wash them a few times, I guess. Okay. I have no idea how often. No. Now it's a broken heart. It's a broken heart. It's a broken heart. It actually now. Has. Det, den havde jeg faktisk it's i form. It's a heartache. Men vi sidder for pizza. Det blev ikke til burger, som vi sagde faktisk i vores race-video. I kan se op i højre hjørne her. Og det er dejligt at få noget ordentlig mad, fordi vi har gået og spist. Hvor mange bar har du spist i dag, eller er de der recovery snack? Ingen ved hvad. Så seks stykker. Nej, det er rigtigt. Men de andre snacks. Mm. Jeg har spist 5. Så det er dejligt at få noget ordentligt mad, og så skal vi lige ud og mødes med Ian faktisk her efter. Måske lige at få en ekstra snack. Så det bliver lidt spændende. Skal der chili på? Ja, nå, nå. Det skal der noget, der skal svige røven, som man siger. Nu hvor vi alligevel var i Aarhus, tænkte jeg, at vi lige så godt lige kunne tage forbi og møde en af mine bedste kammerater fra den tidlige uddannelse. Ham med den mørke skygge, der står der. Kommer jeg på din kanal? Ja, ja. Det er fordi, vi laver en vlog, du. Nice. Du er bløret. Der er vi ham. Ian. Så er vi lige kommet ind i lejligheden. Det er sgu her, Ian han bor. Søren også hjemme. Han bor inde på det lille værelse. Skal vi lige tage et lille kig? Ej! Og han har jo rigtig rodet type, kan man se. I har ikke en ret seng. Ian han sagde, at han kendte et lækkert sted. Så nu er vi simpelthen havnet ved street food. Jeg har faktisk været her en gang, så jeg ved, det er rimelig lækkert. Så lad os bare hoppe ind og vælge noget lækker mad. Kom. Ved du, hvad du skal have herinde? Overraskelse. Der er jo helt sindssygt mange mennesker herinde. Altså bare prøv lige at filme det. Der er så mange der. Der er seriøst proppet op. Men så er det godt, at vi har mundbind på. Prøv at se for alle dem, der sidder og spiser. Jeg tænker, at han går direkte hen til thai-maden. Vi vender lige tilbage, når vi har noget lækkert i sigten. Er det... Og det der ser også lækkert ud? Ikke lige fordi det er blevet lidt tørret. Ej, det er også det der. Det er jo sådan en pulled pork burger. Mm.
en med en af hver. Okay, jeg skal have en af dem der i hvert fald. Ja. Så skal det op. Ja, jeg tager kan jeg ikke få alle de tre. Normalt så får man sur, sød sovs, så spurgte jeg, om ikke kunne få det der stærke chili dressing. Så er det simpelthen blevet til en pizza, så hvad er det her for noget brød? Sådan noget lækkert. Du vil ikke have en af dem? Nej. Fuck, de er gode. Hvad for en har du spist først? Jeg tror, det du har taget tre af dem der. Det tager en af hver, jo. Gulerod, eller hvad? Ja, gulerod. Hvad er det, ost? Jeg ved, det er gulerod. Jeg synes sådan noget jeg tror, det her er den her svin. Nu sidder vi i toget på vej hjem. Vi er faktisk lige, at vi faktisk kørt for 5 minutter siden, så der er klokken den er snart 8. 9 minutter i 8, og vi er hjemme om 3 timer. Ja, vi har været i gang lige siden klokken 10 minutter i 8 i morges. Så det er blevet til mange kilometer og mange skridt og meget at stå op, så nu er det faktisk ret rart at sidde ned, vil jeg sige. Så jeg tror egentlig, vi runder vloggen af her, så siger vi, at vi ses næste tirsdag til en ny video. Nu skal jeg sove lidt. Farvel.